Så prøver vi. Jeg vil lige se, om vi kan få sået lidt. Jeg har valgt noget knoldselleri. Og to slags vintersalat. En verte di Camperai og en vits. Så vil jeg gerne have nogle eukalyptus planter og nogle Judas sølvpenge, eller som jeg egentlig synes er en meget dekorativ plante, og som også kommer med de her hvide halvgennemsigtige mønter, som også er meget dekorative sammen med andre blomster. Men først skal vi lige have noget jord i de her celler, og vi kan så nogle frø i, så de her planterne kan vokse. Jeg har valgt at købe en ganske almindelig så- og prikkel jord fra Danmuld, som ikke indeholder så meget gødning. Og jeg har egentlig bare tænkt mig at bruge sådan en æggebakke her til at prøve vintersalaten, hvordan den sådan kan vokse af i. Og så må vi se senere hen. De fylder jo også rimelig meget i haven, skal jeg lige overveje også. Så ja. Jeg tror, jeg vil så alle dem her. Så vi tager 9 stykker. Det er meget små frø, kan jeg se. Jeg tror lige, at jeg sætter dem så dybt. Ja. De skal jo nok egentlig heller ikke rigtig så dybt, fordi de er jo også nogle, der helst skal have noget lys og noget luft fra roden af. Jeg putter lige et par stykker i hver celle. Det der er min plan, det er, at jeg så senere på året vil så igen, således at jeg kan have selleri, knoldselleri hen over efteråret og vinteren næste år. Jeg putter i de sidste heroppe, 3 stykker. Sidste 3 celler. Så trykker jeg lige lidt ned her. Jorden den er egentlig ret fugtig, men lige her inden jeg helt stopper, så vil jeg lige vande dem. Jeg skal også passe på med, at de ikke brænder selvfølgelig, så det er lige med at finde balancen. Og så nu gå ind og retur helt. Så kan jeg sætte mit mærke i her, så jeg kan genkende, hvad den verte. Og jeg vil lade ind i så dem om lidt. Tilsætter jeg vil sige, jeg vil i hvert fald lige spredså dem her på den her stykke her. Og så vil jeg også slå dem på det her æggebakke, hvor det ligesom også er lidt celleinddelt. Og det kan lidt til. Store frø. Så.
vintersalaten i den der. I den bakke og den her bakke. Jeg så mine blomster, og det er de her yogaspænde. Og jeg forestiller mig egentlig, at 6 planter er nok til mig. Og så vil jeg så 6 planter af eukalyptus. Klar til at få vand. Og så vil jeg så eukalyptus. Jeg er lidt spændt på. Jeg har ikke mange frø i sådan en pakke her. Men det er også spændende at se, hvordan den